smukke YouTube, så, så sidder jeg lige i gang med at prøve at redigere min, min Berlin-video omkring vloggen. I kan lige prøve at se, jeg kan lige vise jer det her. Og en af de ting, som virkelig er gået op for mig i denne her proces her, og som jeg synes, jeg lige så langsomt begynder at tænke over, det er, hvor vigtigt det er at kunne fortælle en god historie. Det er så vigtigt, at man allerede på forhånd, tror jeg, ved, hvad det er, man vil fortælle med sin start og med sin midte og med sin slutning, og have nogle rigtig, rigtig gode overgange i sin videoer. Jeg kan godt mærke, at jeg er ikke god nok til det endnu. Jeg har været i gang nu i lige knap 2 måneder, og jeg synes flere gange, jeg er blevet påmindet det her med, at hvor vigtigt det er egentlig at have styr på det allerede på forhånd. Fordi det, jeg sidder med nu her, det er over 200 videoklip, som på mange måder er dybt rodet. Altså, der er en masse forskellige klip. Nogle, som er i vlogging-stil, nogle, som er i pjattestil, nogle, som er ingenting, nogle, som... Altså, der er alt simpelthen. Og der er den ikke tænkt nok over den historie, som jeg egentlig gerne vil præsentere. Og det gør, at jeg sidder lidt på den nu i forhold til så at stykke historien sammen. Og så bliver produktet nok ikke lige så godt, som man selv håber på, at det gerne skal blive. Og det er jo en af de ting, jeg tror alle YouTubere derude sætter meget højt sådan, det er, at man vil sgu gerne, man vil godt aflevere noget ordentligt, ikke? Man vil gerne levere noget ordentligt til jer derude, noget der er fedt at se på. Så jeg synes, det er en af de ting, jeg i hvert fald selv skal blive bedre til, og som måske kunne være et fif til nystartende derude. Det er det her med, måske skrive historien ned, måske i hvert fald gøre sådan nogle kraftige tanker om, hvad er det gerne man vil fortælle, og så være rigtig god til de der overgange og det, man laver. Men lad os prøve at se, hvad jeg kan få ud af det. Det bliver spændende. Jeg arbejder i hvert fald videre, og så som altid, tak fordi I kigger med. Vi ses.